Velkommen til familien Høs ude i køkken endnu en gang. Vi skal prøve noget nyt. Vi skal være to i køkkenet. I dag har vi Frank som hovedkok, og så har vi min berømte medhjælper, Chef Hø. Ja, Chef, hvad er det, vi skal have i dag? Vi skal have en wokret. Det er rigtigt. Hvad har vi af hovedingredienser? Vi har noget kylling. Og vi har nogle champignoner. Og vi har nogle gulerødder, og vi har nogle bambuskud, og vi har noget ingefær. Og noget chili, noget hvidløg, nogle forårsløg, og nogle helt almindelige hvidløg. Så har vi selvfølgelig den berømte røde karry, som vi altid bruger. Vi har købt en grøn, den kommer i næste uge, hvis vejret tillader det. Kokosmælk, og den berømte olie med hul i låget. Vi starter med olien. Ja. Se, hvordan den fordeler sig nænsomt i wokken. Det er jo helt fantastisk trick, ham kinamand han kan. Når olien så har fået noget temperatur, så skal vi starte med champignonerne i dag. Om et lille øjeblik. Jeg tror, vi giver den en lille squeeze olie mere. Ja, tak. Så lad os smide nogle champignoner på. Det, der er så lækkert ved champignon, det er jo den her friske, dejlige smag, de får. Det er jo fantastisk, hvad man kan få ud af champignon og en lille smule salt. Havde det nu været indenfor, så er jeg stegt med smør. Så ligger det godt i maven, ikke også? Nu er det udenfor. Nu er det en wokret. Så tager vi en lidt mere neutral olie. Der er mange forskellige typer olie. Det kan vi jo lige snakke om her. Det vi som regel bruger, det er en rapsolie. Den kan godt tåle temperatur. Det kan en solsikkeolie også. Tager man en helt almindelig vindruekerneolie, så kan den godt blive sådan lidt beige i smagen. Det samme med olivenolie, som mange er helt pjattet med. Olivenolien er heller ikke god til den helt hårde smag. Vi kører lidt rundt med dem her. Ja, ikke? Hvis Jeff giver dem en lille smule mere olie. Der er ikke så meget fut i den her grill i dag. Ja, sådan. Jeg tror, det skyldes, at fotografen, der har tændt den op for os, ikke har åbnet den i bunden. Det er en af de ting, man normalt kan blive fyret for, hvis man er fotograf i Danmark. Men hun slipper for yderligere tiltag i dag. Hun holder stadig kameraet. Det er ikke meget smæk, der er på i dag, hva'? Man kan godt se, at det ikke er dig og mig, der har gjort det. Ja. Det næste, vi har her, det er ingefær, løg, hvidløg, chili og forårsløg. Det er også noget af det, der skal have hård varme og godt med olie. Ikke godt? Ja. Vi er ikke helt begejstrede for det her. Så begyndte der at ske noget, så virkelig luft ned over. Ja. Ja, jeg er nødt til at underholde med et eller andet nu. Ja. Ja, var der nogen, der fløjtede? Så tror jeg, den er der. Ja. Så skal vi have noget mere på. Det bliver spændende i dag. Vi har købt sådan en, der hedder Chili Mix, nede i butikken. Og der var både milde og stærke chilier. Der stod desværre ingen beskrivelse af, hvad der var hvad. Så vi har prøvet en gul chili. Og vi har taget en halv, fordi vi skulle også være sikre på, at vi kan spise det bagefter. En fin, måske stærk chili. Ja. Det er lidt tomt for olie nede i bunden. Ja, så tager vi her lige om lidt, så vi skal starte noget andet.
så kan du tage olien og komme lidt ned i bunden her. Ned i bunden? Ja. Så kig rigtig lidt ind. Rigtig. Så tror jeg, vi kommer kylling ned i bunden her. Sammen med en god skefuld af det her røde kaj. Og så kylling. Ja, og så kylling. Der var ikke noget til hunden i dag, den har hunden. Normalt er jeg ikke meget for at have dyrene med i køkkenet, men hende her, hun er ikke opdraget endnu. Så nærmer vi os bambusskuddene og de meget berømte gulerødder. Lad os bare på bambusskuddene. Jeg tror, der er krat i den der chili der. Skal vi også have nogle gulerødder på med sammen? Ja, bare på med dem. Som sædvanligt, så har vi lavet mad til en mindre indonesisk landsby. Må vi lige få et close-up her af kameramanden. Hvad siger kameramanden? Ser det godt ud? Kameramanden er ikke rigtig meget for at sige noget. Hun står og fniser lidt i baggrunden. Og holder på mikrofonen, men det er det. Jamen, så tror jeg, vi er ved at være der, chef. Hvis du tager kokosmælken. Og vi kan jo lige godt bede dig om at hælde det hele i, fordi det plejer du jo. Ja. God kokosmælk. Det er også lige at det er sovset. Så skal det være, at det står og stå og koge 1-2 minutter. Og så kommer vi ud derinde. Så har vi stillet et glasfad klar herovre på sidelinjen. Så kan vi få ham og Jeff til at... Ja, til. Og putte nogle glasnudler ind. Ja, skal vi komme nogle glasnudler ned i midten her? Ja. Vi venter lige til det koger dernede, så vi kan se, at det koger over det hele. Det er sådan, at vi skal putte med. Ja. Hvad siger kameramanden? Koger det? Bobler det over det hele? Har du fået det med på kameraet? Jeg tror, det bobler over det hele nu. Så kommer vi stille og roligt glasnudlerne i. Og det var så, hvad vi kunne præstere i dag i familien Høs udekøkken. Vi sætter os ind og nyde lidt lækkert her. Og så vil vi ønske jer god sommer. En dag, hvor solen skinner som altid hos Hø. Tak for i dag.